Nu skal jeg jo lige prøve her. Jeg kan se, der står en derovre. Nu der står to herovre. Prøver jeg bagefter at sætte den til intervalfotografering. Sådan at jeg kan få billederne lidt tættere på. Det er ikke professionelt. Nej, de er ikke så store som jeg egen her. Det er næsten uden, der skrænder fra.